Hej og velkommen til Kunst for Tiden og Kulturkanalen. I dag i studiet har jeg besøg af Lene Purkjær Stefansen. Lene bor i Svenstrup oppe i omegnen af Aalborg. Lene er bronzeskulptør og har seriøst arbejdet med bronzen, med formen og med udtrykket siden 2005. Hun omgiver sig meget, eller om hendes skulptur omhandler meget livsglæde især, og kærlighed, medfølelse, respekt og forståelse. Men vi skal høre lidt om, hvordan hun arbejder, og hvordan hun får idéerne til hendes smukke skulptur. Velkommen til dig, Lene. Tak. Du har jo arbejdet seriøst med siden 2005. Hvad fik dig i gang i sin tid med at lave de her bronzeskulpturer? Hvorfor er det lige, du tænkte, jamen, det er bronzen, det er skulpturer, jeg vil lave? Altså, jeg har arbejdet med bronze faktisk i snart 18 år, ja. Så egentlig så er det fordi, at jeg bare, egentlig så er det min dagplejemor, der skulle have en gave, og som jeg bare synes skulle være helt speciel, fordi hun var bare, eller er fuldstændig fantastisk stadigvæk, selvom vi ikke bruger hende mere, men ja. Jeg synes bare, hun skulle have en gave, der var unik, ja. Ja. Og noget, der virkelig viste for mig, hun har betydet for os, så modellerer jeg. Faktisk tre skulpturer til hende. En hun fik til jul, en hun fik, da Maria stoppede, og en hun fik til sin 60-års fødselsdag. Ja. Og så altså, så fik så jeg bare lyst til bare at fortsætte derefter. Med at udtrykke mig på den måde. Ja. Og faktisk ikke så lang tid efter kom der en og spurgte mig efter, om jeg ikke havde lyst til at udstille. Ja. Og det var det i 2005. Det var selvfølgelig med overvejelser, men... Men jeg har det sådan, at jeg siger ikke nej til noget, som jeg tænker, jeg kunne komme til at fortryde senere. Nej, det er jo det, fordi at det er jo, når mulighederne banker på, at så med at gribe dem, så man ikke tænker, når man ligger 80 år eller 90, så tænker jeg, at det skulle jeg have gjort. Ja. Så er det jo bare at springe ud i det. Ja. Men det var vel også med, hvad skal man sige, nervøsitet og sådan lidt, hvor du tænkte... Altså det er jo, man udstiller jo lidt sig selv, specielt også når man arbejder med følelser, som jeg egentlig gør i min skulptur. Så. Ja. Ja, fordi så er det jo noget af dig selv, du ligesom giver væk og udstiller. Så man skal, det skal man ture, og det skal alle kunstnere, det skal altid. Altså, man er faktisk modig som kunstner, når man tør at vise sin kunst for andre, fordi at man bliver bedømt. Ja, det gør man jo på sin vis, på en vis plan. Ja. Men er det så gik det vel slag i slag med udstillingerne derefter? Ja, så fik jeg faktisk mulighed for en stor udstilling, som jeg også valgte at sige ja til. Ja. Og der var... Jeg kan ikke huske, hvor mange der var. Jeg tror, der var 75 kunstnere med på den udstilling. Ja. Og det var dyrt, men jeg har det også sådan, at der er så ikke noget, der kommer ingenting. Så, nej, så, man hvis ikke, til jeg, arbejde hvis lidt ikke jeg selv tør, så skal jeg jo heller ikke forvente, der er andre, der tør at tro på mig. Nej, så. Og det er jo, og det der med at få det hele serveret på et sølvfad, det var nok kun det sker, hvis det ikke, i gamle dage, hvis man var prinsesse et eller andet sted. Det var det også rigtig træls at vente, indtil man er død på, at det sker. Altså. Ja. Vi skal helst nå at opleve det selv. Ja. Så det har du ikke fortrudt, at du tog springet ud og begyndte at udstille og vise frem, jamen, nej, det her det er mig, og det kan jeg altså. Det er en livsnerve. Ja. Jeg elsker det. Og hvad giver det dig nu? Hvad giver kunsten dig? Det, at du kan udtrykke dig, jamen, han har sagt, som det passer dig. Altså, det giver mig virkelig livsglæde og livskvalitet. Og, altså, det er der så mange ting, der gør, men kunsten, det er ligesom nummer et i det. Det berigende, ja. Ja. Er det hver dag, du er ude og arbejde i værkstedet? Ja. Ja. Det har du selvdisciplin nok til? Ja, altså, der kan også være dage, hvor jeg ikke har lyst til at arbejde med min skulptur, så gør jeg selvfølgelig ikke det. Fordi jeg skal have lyst. For ellers så slider jeg også mig selv op, jo. Ja, altså. Du skal have et eller andet, der brænder ind i for at få... Men det gør det også. Ja. Ja. Hvor henter du dine idéer fra? Altså inspirationen? Det er fra hverdagen. Ja. Altså, der er nogen, der siger, eller noget, jeg selv oplever. Og egentlig også rigtig meget af det folk, de fortæller mig på udstillinger, fordi at jeg hører jo... rigtig meget deres version af det, de ser i min kunst, og det kan faktisk nogle gange ligge langt fra det, jeg selv har tænkt, og så bruger jeg egentlig også lidt det til at arbejde videre med noget nyt.
fordi at det giver nogle sjove facetter på livet. På livet, ja. Ja. Men er det sådan, du kan godt stå, altså har du helt klart ind i hovedet, hvad du vil lave, eller bliver du ligesom forført i processen, og så tager det en anden drejning lige pludselig? Ja, det er faktisk selve den oplevelse af noget, der er sagt, det er faktisk en tankerejse, hvor jeg er altså igennem optimisme og også nede i altså ned ad bakke og i mørke, og altså jeg er hele processen igennem i den, på den der tankerejse, ja. Og så lige pludselig så tager den et twist, og så er den der, ja. Og så er det bare med at få den skrevet ned, fordi i løbet af kort tid, så er den væk igen. Så forsvinder det igen. Ja, fordi ja. Så er jeg i gang med noget nyt, altså. Ja. Så er mine tanker et andet sted her. Ja. Men du laver jo, altså du laver flere samme slags, kan man sige, men ikke sådan, hvad skal man sige, det er jo ikke masse producerende. Nej. Altså, du laver, altså, var det 8, du laver ja. Af de fleste af dem? Jeg holder mig inden for Unica-grænsen, ikke over 8. Ja. Så det er 8, der maks bliver lavet, ja. Og ellers 3. Ja, dem jeg kalder Unica-skulpturer, ja. Ja. Du laver også de her bronzebilleder. Ja. Hvordan fik du ideen til dem? Altså, det var egentlig også en leg. Altså, og lidt det der med, at jeg tænkte, at nu har jeg arbejdet med bronzeskulpturer på det tidspunkt i 7 år. Ja. Og så tænkte jeg, for at der ligesom sker en forandring, så kunne jeg egentlig godt tænke mig at lave noget på vægen. Ja, det har jeg tænkt over endnu. Det har jeg tænkt over endnu en år, hvad det så skulle være, fordi det skulle også være noget, der var anderledes, og noget, der ikke var set før. Ja. Og så lige pludselig en dag, så var den der. Ja. Og så arbejdede jeg med det i hemmelighed egentlig. Ikke engang med en mand vidste helt, hvad det var, jeg havde gang i. Det vidste så, ikke. Så selve ophæng og altså, montering og det hele, det er noget, jeg selv har fundet på. Ja, fordi så du har slet, ikke haft, med det. Du har slet ikke haft nogen med ind over? Ikke i selve processen der. Nej. Og der kan man jo selvfølgelig også gå og tænke, er det nu så fantastisk, som du selv går og tror, det er? Og hvad siger de nu, når det bliver vist? Og ja, når det bliver afsløret. Ja. Men jeg afslører det så for 2,5 år siden på min egen åbne atelier. Ja. Og det var en succes. Altså rigtig dejligt, den måde, de blev taget imod. Ja. Men hvordan bliver dine skulpturer taget imod? Altså, nu, jeg kunne forestille mig, at de bliver taget godt imod. Altså, at folk er begejstrede for dem. Ja, altså der er jo selvfølgelig altid været nogen, der ikke bryder sig om bronze, eller bryder sig om mit udtryk, ja. men dem opdager jeg aldrig, fordi jeg er positive mennesker, så jeg hører altid. Du hører det positivt. Det, jeg gerne vil høre. Ja. Jamen, det er også dejligt, man har sådan en selektiv hørelse. Sådan et filter. Ja, og så man sådan, det som glæder en, det lader man trænge ind. Ja. Og det er jo også, vigtigt at kunne det, så man ikke, ellers hvis der kommer man noget, også, så bliver man hurtigt fyldt op. Altså ikke dermed sagt, at jeg ikke også kan blive ked af det, hvis jeg hører en bemærkning. Nej, det er klart. Den rammer der også. Ja, så der er noget, der kan trænge igennem. Det kan du tro. Bronzepladen. Den her, hvordan, den her, er det en patinering, du får lavet her? Det er ætsninger med forskellige syre egentlig, der går i forbindelse med kobber i bronzen. Så det er lidt en fremskyndelse af den proces, der også sker med kobber, holdige metaller ude i naturen. Ja. Men det kan du ikke helt styre selv, hvordan baggrunden bliver? Nej, altså jeg ved jo godt, hvad der skal til for at lave den irgrøn, og hvad der skal til for at lave de brune og sorte nuancer og de blå, men helt styre, det kan jeg ikke. Ej. Så det er altid lidt en overraskelse. Så det er lidt en overraskelse, når du får det ud for at se, hvad om det nu er godt, eller det er skidt, eller om jeg skal fortsætte lidt mere, eller altså jeg kan jo fortsætte lidt mere, så. Ja, men det var også det, vi talte om, inden vi gik i gang, hvor du sagde, jamen, hvis du havde tænkt på noget med, at det skulle fortælle om et eller andet med, at man går op ad en bakketop eller noget, så var det jo vigtigt, at der ligesom var i baggrunden noget, der indikerede en bakketop. Altså selve de støbte, dem har jeg jo klar, når jeg skal patinere, så jeg ved, hvad det er for et landskab, jeg skal lave bagved skulpturen. Ja. Det billede, der hænger bagved dig, hvad har du gjort, der er tanker omkring det, med ham manden med fodsporene bag sig? Ja, det hedder at gå modigt imod fremtiden og skabe dine egne fodspor. Ja. Og det er egentlig lidt det, jeg tænker, at man skal. Man skal ikke gå i andres fodspor, man skal skabe sin egen. Man skal turde træde udenfor, man skal turde gå i modvind og Og gå midt på vejen, eller gå i en forkert kørebane, eller hvad, uden selvfølgelig at sætte liv på spil. Men tag nogle chancer. Ja, ellers så får man ikke nogen oplevelser.
Nej, og hvis man går i andres fodspor, så kommer man heller aldrig foran. Nej, altså. Og man får heller ikke fornemmelsen af at have skabt noget selv. Nej. Så det billede, det udtrykker jo meget fint det, du gjorde i 2005, og som du stadigvæk gør nu. Altså, ja. Jamen, du har dit eget, og det er det, du gør. Mm. Fordi du kan, og fordi du har lyst til det. Og fordi jeg vil. Ja, og fordi du vil. Ja, ja. Det kræver jo også, altså det har jo ikke været bare sådan en søvn at komme dertil. Nej, det er ikke noget, der bare faldt ned på parkeringspladsen foran mig. Det er noget, jeg arbejder hårdt for. Det er noget, du har arbejdet hårdt for, ja. At få etableret. Men jeg er utrolig taknemmelig for det, jeg så har fået lov til at opleve, fordi jeg greber de chancer, jeg har, og jeg er også meget ydmyg overfor. Ja. Ja, fordi man kan jo ikke altid vide, jamen, når man tager en chance, man kan jo ikke vide, hvordan, hvor det vil føre en hen, men som regel, det er i hvert fald min oplevelse af det, så viser det sig, at det var en god ting, og så kunne det lige åbne en dør til nogle andre ting. Sådan oplever jeg det faktisk tit, at hvis jeg har noget, jeg har tænkt, det duer nok ikke, det skal du nok ikke med på, og så har jeg valgt at tage med alligevel, og så er det faktisk der kommer lige nøjagtigt den person, som giver mig en ny mulighed. Ja. Og så kan jeg så gå hjem og tænke, hold op, Lene, hvis nu du havde sagt nej til det. Ja, og bare blive. Hvad var det så, at du ikke havde oplevet? Ja. Så derfor, så jo flere positive ting, du har oplevet ved at tage chancer, jo flere chancer tør du jo også tage. Det gør jeg. Ja. Du har jo de små figurer, der står her, de er jo sådan, hvad skal man sige, lidt specielt lavet til den her. Ja. Eller er det den her? De små, der står herovre, det er persontyper i forhold til enneagrammet. Ja, og hvad er det her, du siger, enneagrammet? Enneagrammet, det er et persontypeværktøj, som bliver brugt i erhvervslivet til at lære at kommunikere med hinanden, fordi vi jo ikke er de samme typer, og nogle gange kan man måske tænke, hvorfor er det altid mig, der skal tage initiativ og til, at ting bliver gjort, og så er der nogle andre, der bare stikker hovedet i busken, og på den måde kan man lære at arbejde sammen ved, at man forstår, jamen det er jo fordi, at den person bare er sådan en person, der bedst kan lide at stikke hovedet i busken. Ja. Og så må vi så bruge de stærke sider, som den person nu har. Ja, så det er redskaber til, hvordan man kan lære hinanden altså bedre at kende sin egen og bruge sin svage bedste, og bedre styrker. Og så udnytte de styrker, der er. Ja. Ja. Og det var egentlig en tilfældighed, at jeg blev udfordret til at lave de her skulpturer over det. Ja, så havde de opdaget dig og tænkt, at... Altså egentlig så var det, fordi jeg lagde en kommentar på en Facebook-side i forhold til noget med, hvordan man er som business-type, og hvordan man er som menneske, hvor jeg mener, at jeg selv er den samme altid, fordi at jeg godt kan lide at være god ved andre mennesker. Ja. Så det er jeg både ved min familie, og jeg er det også ved de mennesker, jeg møder. Ja. Og så ved, at jeg havde kommenteret, at der er den person kendt som en skulptur, og så udfordrer mig egentlig til at lave persontyperen i bronze. Ja. Så, så realisten for eksempel og eventyren, der har du så lavet? Ja, så for at man kan mere identificere sig med, så er der både lavet mand og dame i hver type også. Ja. Og så spejler de sig egentlig mod hinanden, så man altid kan have manden til at stå på den ene side og damen på den anden side, og så udtrykker de det, som de nu skal udtrykke som person. Så du kan både, altså folk kan både, hvad skal man sige, få dem uden at have noget med det her at gøre, ja, det er bare fordi de synes, den er smuk, eller titlen er rammende, eller sådan noget. Men man kan også gå ind og sige, nå, jamen, jeg vil simpelthen have den figur, der passer til den type menneske, jeg er. Ja. Så på den måde blive lidt klogere om sig selv, hvad type man er, hvor ens svagheder og stærke sider er. Ja, og altså kendskab til selve enneagrammet, det havde jeg jo ikke dengang, at jeg blev udfordret til. Så der tog jeg fat i internet og bøger og læste en hel masse om det, for jeg ligesom kunne mærke de forskellige personer, for ellers så kunne jeg ikke udtrykke dem på min måde i bronze. Nej. Så. Nej, du blev nødt til at sætte dig ind i det, så du ligesom vidste, hvilken type formsprog de skulle have. Ja. Og udtryk. Personligt udtryk, de skulle have, ja. Og nu, når man siger personligt udtryk og sådan noget, altså, så tænker folk jo nok, at der er jo ikke noget udtryk i dem. Altså, deres ansigt er jo poleret væk, kan man sige. Men hele deres kropsholdning og deres måde at agere på og stå på,
Ja. Det er jo sproget. Det er jo det, der fortæller. Det er kropssproget. Det er kropssproget, som fortæller, jamen, hvad stemningen er. Ja. Ligesom den, du har stående herom. Som du sagde, det er jo ikke kun de gode ting. Altså alt det, der er godt i livet, du ligesom, hvad skal man sige, skildrer. Nej. Den der om, den har du jo også lavet. Hvad var det, der var med den? Den hedder Hverdagens Små Kampe. Ja. Og det er også altså fordi, at vi alle sammen oplever jo også livets mørke sider. Altså, så det synes jeg også, man skal have med. Ja. Så. At der er jo de der små kampe og de små... Men det er jo bare det, der er med til at gøre os til hele mennesker. Ja. At vi oplever både det lyse og det mørke, for vi kan ikke kun leve af at være positiv. Nej. Så. Og det er det samme, du havde også en... hvad var det, den hed? Du kaldte den På Kanten. Ja. Hvad var historien om den? Altså, egentlig så det, jeg gerne vil fortælle med det var så, at der faktisk... I den måde, jeg formulerer mine tekster på, er mulighed for, at man altid kan tænke sine egne tanker. Altså, der er plads til, at man kan komme ud på sin egen tankerejse. Og den der på kanten, den havde jo selvfølgelig en betydning for mig. Men så kommer der, det er så faktisk 8 år siden, så kommer der en dame og køber den. Og fortæller mig, at den skal hendes datter have. Fordi at hun faktisk stod på kanten af Aalborg Havn og ville springe i. Okay. Så den havde en helt anden betydning end hende? Ja, det havde den. End den betydning, du havde lagt i den? Ja. Ja. Så. Er det det, du oplever ofte med din skulptur? Ja, at der er stor forskel på, hvordan man, hvordan de bliver. Og det er det, at der faktisk beriger mig også, at jeg får de der historier fra folk om, hvad de tænker. Ja. At jeg ikke har lukket den hele af med, hvad jeg tænker. Jeg fortæller faktisk sjældent til, hvad jeg selv tænker. Altså, det gør jeg faktisk aldrig. Nej. Fordi jeg synes, det er lidt sjovt at høre, hvad folk selv tænker. Så du giver dem en titel, du giver ligesom kapitlet en overskrift, og så kan folk selv skrive sit eget kapitel. Bygge deres historie. Ja, og selv hente ud. Og de historier, de fortæller mig, de gør faktisk også, at jeg kan bygge videre på dem. Og så, altså, dem tænker jeg over, når jeg kommer hjem, og så kommer... Og så kan der komme nye skulpturer ud af det? Ja, det kan der. Fordi du så, som på en eller anden måde hænger sammen med den, du laver, men så bliver du inspireret til, nå ja, men der er jo selvfølgelig også den vinkel på livet, eller på den oplevelse. Og med den, på kanten der, så er det faktisk, så måske 3 år efter, er jeg på en anden udstilling, hvor der står en dame, måske omkring 30 år, og kigger rigtig længe på en skulptur, jeg har, der hedder Lov til at være trist. Mm. Og jeg har adlagt mærke til, at hun stod og kiggede på hende, og så efter et stykke tid, så går jeg hen, og så begynder at snakke med hende, og så siger hun, altså hun synes, det er en rigtig dejlig skulptur, den der, og hun har faktisk en af mine skulpturer, og så er det faktisk den samme person, som havde den der på kanten. Ja, ja, det er det. Ja, så hun var virkelig, falden for dine skulpturer, og for det, du ligesom får frem. Jeg synes, det er altså spændende at høre om, hvordan du arbejder med dem. Jeg ved, du har også den her bog, Kærlighedens 5 sprog. Der har du fået et samarbejde. Ja. Med, ikke lige med ham, der har skrevet bogen, men med dem, der repræsenterer. Ja. Hvordan repræsenterer ham her i Danmark. Hvordan kom det samarbejde i gang? Altså egentlig så var det jo også en tilfældighed, der gjorde, at jeg... tog bogen med på ferie og læste den de første 2 dage i min sommerferie. Ja, og det tog kun 2 dage at læse den. Fordi den var rigtig spændende. Og jeg blev simpelthen grebet af det, den omhandler med, at der findes, eller ikke, Gary Chapman deler det op i, at der er 5 kærlighedssprog, altså 5 måder, at vi kan føle os elske på, når vores nærmeste gør noget for os. Altså det er ligesom de følelsesmæssige behov, kan man sige. Altså det kan være anerkendende ord, og det kan være tid til hinanden, og det kan være gaver, og det kan være tjenester, og det kan være berøring. Ja. Man kan godt have flere sprog, men... men der er altid en, der et har... Et primært, der er primært, altså, ja. For oftest er der et primært. Ja. Og det var... Altså det der med, at det faktisk også virker... Det synes jeg, at
at det var... Ja, det er jo helt fantastisk, når man kan sidde og læse om noget, og så... Og så praktisere det lidt, og så finde ud af, at det faktisk gør en forskel. Ja. Og det er en amerikaner, der skrev en bog, og jeg tænkte også lidt, dengang jeg læste bogen, jeg skal nok også lige hive det ned på det, hvor vi får fødderen på... Ned på skandinavisk niveau. Ja, ja, fordi at vi løser jo ikke alle problemerne, men jeg synes, at det er en dejlig bog, og det var så der, hvor jeg tænkte, at det, der er godt, det er jo, at man faktisk kan gøre det selv. Man behøves ikke at have nogen deltager. Altså hvis ikke at ens familie har lyst til at deltage, så kan man faktisk godt påvirke dem, uden at de så er deltagere. Ja, uden og det var det, jeg tænkte, det der budskab, det får coach og sådan noget ud, eller parterapeuter og sådan, de får det jo ud ved, at der kommer et par til dem og siger, at vi har noget, vi godt kunne tænke os at gøre noget ved her. Ja. Men man får det jo ikke ud til alle dem, hvor den ene part måske gerne vil gøre noget, Nej. Og den anden ikke vil. Nej, lige præcis. Så det er derfor, jeg tænkte, hvordan kan man få det her budskab ud? Ja. Hvordan kan jeg få det ud? For jeg synes, det er spændende. Ja, helt sikkert. Så derfor lavede jeg skulpturerne i bronze, fordi så tænkte jeg, så kan jeg i hvert fald ramme en del mennesker, som måske vil blive ramt på en anden måde, end de vil blive, hvis de bare så bogen. Ja, bare læste om det. Ja. Ja. Men hvis vi nu tager, har du med, altså den anerkendende eller tid til hinanden, har du dem? Tid til hinanden. Det er den her over. Ja. Så det er ligesom den, du har valgt. Den måde, jeg har valgt at fortolke det. Og fortolke ja. ud fra det, der står omkring ja. Tid til hinanden. Altså, ved at jeg så synes det var så spændende, så tænkte jeg, at jeg var nødt til at skal have lov til det her. Altså, ja. Så jeg kontaktede dem, der varetager hans interesser her i Danmark, og fik lov til at lave min fortolkning, ja. Og fik lov til at sælge bogen, og fik lov til at citere fra bogen, og jeg ja. Fik lov til at linke til testen. Ja, det var et fint samarbejde ja. at få i gang. Ja. Og så de sætter ligesom ord på din skulptur, eller din skulptur understøtter den har jo ordene, kan man sige. Den der har tid til hinanden, men jeg har jo også givet den min egen titel. Ja. Altså fordi, at det er sådan, jeg er. Jeg kan bedst lide, at jeg har min egen ord på din egen ord på ting. Ja, lige præcis. Og så har du også den her, hvad er det? Hvad hedder det? Det er berøring. Det er berøring, ja. Og den her nede? Og det er tjenester. Det er tjenester. Af kærlighed vil jeg bære verden for dig. Så det vil ja. Sige, at han bærer jo egentlig en hjertetaske, og han bærer en taske. Men det er jo egentlig mere symbolsk, ikke? Altså. Ja. Og der er jo ikke nogen, der siger, at det er ham, der gør det, men altså, det er min fortolkning af tjenester. Ja, tjenester af, hvordan man ligesom gør hinanden tjenester. Ja. Og den her år, er det... Det er gaver. Det er gaverne, ja, det er klart. Ja, det behøver så ikke være sådan en stor gave, det kan jo bare være en lille blomst fra grøftekanten. Ja. Altså, eller de art, man klipper ud i papir. Ja. Ja, fordi ofte så er det jo de små ting, ja. Som får en større betydning. Det er det, man har gjort en forskel, ja. At det har en betydning. Lige præcis. Og så er der anerkendende ord. Er det den her? Ja, eller? Ja. Og der står et hjerte. Og der står et hjerte, så man... Og man kan se, at de siger noget sødt til hinanden. Ja. Det er jo et meget fint samarbejde, du har fået i gang. Hvor dine fem måder at fortolke deres på, altså det, du understøtter jo meget fint det, som der står i bogen, og som de der fem elementer af typer. Ja. De omhandler. Altså jeg tænker sådan lidt, at også til jul eller til valentine, så kan man give, hvis man gerne selv vil gøre en forskel, træde ud af det mønster, der er på tapetet, eller den deres lille sofa, man måske er blevet, at man gerne vil gøre en forskel, så kan man give sin partner ens eget kærlighedssprog i gave. Det er jo, mange gange så snakker man jo ikke om, altså det betyder faktisk noget for mig, at du siger noget pænt til mig. Ja. Så kan man give skulpturen, ja. Og så kan man få gang, når okay, var det det? Og ja. Så billedligt fortæller man egentlig sin partner, at... Ja, så hvis man ligesom mangler lidt ord, ikke er så god til ord måske, ja. Så har man mulighed for at fortælle det med billede, altså med form i stedet for. Altså jeg ved godt, at det vil jo ikke være noget, alle de gør, og det er heller ikke... Altså for mig, der handler det ikke om at sælge mange af de skulpturer, det handler om at få budskabet ud. Ja. Altså, jeg får lidt at spise hver dag, så
Ja, ja, så det er ikke sådan, at jeg regner med, at det skal boome helt vildt, nej. For det skal ikke tage fokus fra min anden kunst. Nej. Men det er missionen i det at få budskabet ud. Det er det. Fordi jeg synes, det er et fantastisk budskab. Ja, ja, og være noget mere for hinanden og, ja, og med hinanden. Og husk at sætte ord på. Ja. Og det kan man godt gå hen og glemme. Hvordan arbejder du, når du laver dine skulpturer, når du kommer ud i værkstedet? Hvad sidder du og laver skitser først, eller hvordan går du i gang? Altså den der tankerejse, den lægger rigtig meget til grund. Så skriver jeg de ord, og så har jeg faktisk et skarpt billede af, hvordan det er fortolket i skulpturer. Ja, og det er nærmest ligesom... Indimellem laver jeg skitser, men sjældent, fordi at jeg bare... Altså jeg altid er... Jeg opfatter ting i billeder, så lige snart jeg hører nogle ord, så bliver de omsat til det. Ja. Til form og... Tre dimensioner, ja. Ja, det er jo en arbejdsskade. Nej, jeg tror egentlig altid, jeg har været så. Ja. Altså, jeg forstår faktisk ting bedst, når jeg selv kan omsætte dem i billeder. Ja, når du visuelt menneske, du skal ligesom danne dig et billede. Altså, sådan har jeg altid brugt også, hvis jeg har taget en uddannelse af noget, som måske skulle være lidt svært, så har jeg også så tænker jeg, hvordan forstår jeg det på min måde, og så laver det om til billeder ind i mit hoved. Ind i dit hoved, ja. Men er det sådan, du laver, altså modellerer du dem? Du laver dem jo selvfølgelig i sådan en model først. Ja. Er det i ler? Det er i ler. Det er i ler, ja. Og så er det den form, du bruger? Så bliver der lavet en sandform omkring, og så bliver der støbt flydende bronze ned i den sandform. Ja. Er det noget, du selv gør? Altså er det noget, du selv gør sådan, hvad skal man sige, fra start til slut? Altså jeg modellerer jo, og så selve det at lave sandformen, det bliver gjort på støberi og hældt i formen. Og så når de skårer af ved indløb og er rå, så er der ikke nogen, der rører ved min skulptur andet end mig. Nej, okay. Så. Og så står du, jeg kan forestille mig, at du stadigvæk, uanset hvor mange skulpturer du nu har fået lavet siden 2005 og tidligere, at du stadigvæk står sådan lidt... når de kommer ud. Ja. Ja. Og godt jeg forstille. Elsker altid den der er i gang. Altså den næste. Ja. Og jeg elsker alle sammen, men det er entusiastisk med den næste. Altså jeg er begejstret for den næste. Ja. Jamen, det kunne jeg godt forestille mig. Og det er jo dejligt, fordi det må jeg også fortælle dig, jamen det er det her, jeg skal. Altså, sådan er det. Der er ikke noget at raffle om, fordi når man stadigvæk kan have den der... Alle de sommerfugle i maven ved at få den lavet færdig og stå med den i hånden. Og så, altså også bare det der med, at man så er rigtig spændt på, hvad at der nu bliver sagt til den. Når det, man kan næsten ikke vente med at få den vist til nogen. Og det er jo et stik modsat af, hvordan du havde det tilbage der i 2004-5, hvor du har, om du nu skulle udstille, og hvad folk nu vil sige. Ja. Og nu har du det helt anderledes. Nu vil du frygtelig gerne have det ud og se. Altså folk kan se, hvad du har lavet. Ja. Men folk, de kan jo gå ind på din hjemmeside, lenepurkjær.dk, og der kan de se de forskellige skulpturer, du laver. Og de kan også læse de små tekster, du laver til de forskellige. Fordi du laver jo som regel altid en tekst til de forskellige. Og der har de også mulighed for at læse lidt mere om det her og læse omkring de forskellige skulpturer, du har lavet. Ja, og ellers så kan man selvfølgelig også følge med på Facebook, hvor man får lidt mere og af mig. Facebook, ja. Og det er under Lene Purkjær Stefansen. Lene Purkjær. Lene Purkjær, ja. Ja, så der også... Lene Purkjær Stefansen, ja. Ja, så der kan de også finde dig. Ja. Ja. Lene, jeg synes, det har været spændende at høre om dit liv med bronzen. Og jeg ønsker dig lykke til, og håber, at du får meget mere livsglæde ud, og meget mere kærlighed fortsat. Men tak, fordi du ville være med. Tak, fordi jeg måtte. Velbekomme. Til jer derude, tak, fordi I kiggede med. Jeg synes, I skulle gå ind på lenepurkjær.dk og se, hvad Lene laver. Og også gerne kontakt hende, hvis I har et specielt ønske til en gave, I skal give på et eller andet tidspunkt. For jeg er ret sikker på, at I har mulighed for at give noget helt specielt i gave. Men gå ind på Lenes hjemmeside og følg med i, hvad hun laver og hvor hun udstiller hende. Tak for nu.